Also sind die Apple genau aus Shadow. Including all of the things that have been carried over from game to game to game. And that familiar sound. Ja, hvad hedder det? Jeg lige vil lige sige, jeg kan try hard fuldt ud. Jeg skal tilbage i Danmark 2. Vi snakker sgu. Så gør vi. Held og lykke med det. Tak.